beregner en ny rute. Nu har jeg jo været rundt i forskellige steder rundt i verden, og også set der, hvordan der er kirkelige hjemløse. Og jeg har også selv oplevet mange år at være det, man kalder for kirkelig hjemløs. Så det med at kunne få nogle redskaber og værktøjer til at blive bedre til at slå sig ned og finde en kirke, der passer til mig, det håber jeg meget på. Rigtig mange unge, de har et behov for at føle sig mødt teologisk, socialt og økonomisk af den kirke. Så de forventninger, kirken stiller til den enkelte kirkegænger, de kan blive mødt. Og det match, det hjælper jeg folk med at finde i det arbejde, jeg laver hos kirkekonsulenterne. Jeg synes, det har været svært at navigere i. Og så har jeg også været ung og en, der har haft mod på livet, så jeg har shufflet lidt rundt. Så jeg har helt klart brug for et sted, hvor jeg kan føle mig hjemme, og hvor jeg kan puste ud og slappe af. Jeg beskæftiger mig aldrig med oprelationen, men kun med relationen mellem forvirrede disciple. Vi skal høre valgmenighed, frimenighed, husmenighed, frikirke. Jeg trænger til at have en fast base, og et sted, hvor jeg også kan se mig selv komme i mange år. Altså lidt som et hjem og en familie. Så skal du tænke på en kirke, du har tillid til, og lad dig falde på 3, 2, 1. Værsgo. Det er godt at vide, at der også findes nogle kirker, der er måske lidt nytænkende og rummelige. Altså er gode til at tage imod forskellige typer af mennesker. Det vi siger hos kirkekonsulenterne, det er, jamen det kan vi organisere os ud af. Det kan vi simpelthen hjælpe folk til at finde den kirke, som siger det, og som gør det, som den enkelte kirkegænger har behov for. Og nu er jeg selvfølgelig også blevet lidt ældre og har fået nogle erfaringer. Så jeg synes, at jeg har fået nogle idéer til, hvad jeg skal gå efter i dag. Vi har frit skolevalg, vi har frit sygehusvalg, og vi har også frit kirkevalg. Og det betyder, at der findes et match til dig derude. Opgiv aldrig håbet om det. Og hvad tror du egentlig, hvor herre deroppe, han tænker, at er han bekymret for, at de unge flakker sådan rundt, hvis man sådan må bruge det ud? Nu er jeg selv artist, så det har jeg ikke lige nogen holdning til som sådan. Beregner en ny rute.